Peter, hvorfor har du brækket dig? Har du drukket for meget, eller er det bare et blowjob af Henning eller et eller andet? Jeg ved kraftedeme ikke. Eller man har gjort det. Har du set mig nøgen, eller hvad? Peter? Det kan sgu da få alle til at knække sig. Hold kæft, Kenneth. Jeg jo Kenneth, der sagde, at det kan få alle til at knække sig, men det tror jeg kraftedeme ikke på. Så det ignorerer vi, siger Kenneth. Det siger jeg så også. Men Kenneth står der. Eller Peter. Peter, prøv at tage din trøje af. Peter, tag lige trøjen af, ikke? Lad nu bare stå. Din sjove fedt. Det var en lørdag morgen.